Ja, Chelsea udnyttede jo ikke den første matchbold, Zach Egholm, så nu kan mesterskabet så falde på plads hjemme på Stamford Bridge. Og det er vi vel mange, der tror, at de så sætter kronen på værket og afgør det her i aften. Ja, personligt tror jeg overhovedet ikke på Watford. De er gået fuldstændig på sommerferie. De er gået helt i stå de seneste runder. Chelsea kommer til gengæld høje, euforiske oven på mesterskabet fra i fredags. Batshuayi, matchvinderen fra mesterskabskampen, starter formentlig inden. John Terry det samme. Jeg tror på Chelsea i sådan et Asian handicap. Så skal du have for den vurdering, Zach Egholm. Og det spiltip, og husk, der er mange flere spiltip fra Zach og vores øvrige eksperter. Du finder dem som altid inde på unibet.dk.